siger til det, Leif? Hvordan er dagen gået? Jamen dagen er jo gået meget godt, Finn. Man kan jo så sige, at heldig med fiskeriet har vi ikke været. Vi har lige smidt en rigtig god fisk. Ja. Så på lavrækken 40 fod. Den tog man omkring 100-100 fod i udløb, så var det slut. Det var en god fisk. Vi så den begge to, der sprang ud af vandet. Ja, det er lige noget plus 10 i hvert fald. Hvad har vi hørt om i dag? Vi har hørt om fisk i nærheden af de 20 kilo, 19 et eller andet. Så er der landet en på 16, ved vi, og så er der landet en på 16,9, så vidt vi har hørt. 15,5. Og 15,5, så det er jo, der skal man op i det røde, hvis man skal gøre sig gældende der. Det må man sige, men vi letter herfra med godt vejr. Ja. Kanon godt vejr, så og hvad er der til Clinton herfra? 20 mil. Der er 20 mil, ja. Jamen tak for en god dag på havet.